Jamen, jeg hedder Tage. Eller er den tændt? Jeg søger en frisk pige. Jeg ved kraftigt ikke rigtigt, hvor jeg skal starte inden. Altså, jeg kan fortælle mig selv, at jeg hedder Tage. Godt. Ja. Ej, det var da også sandt. Ja, det er Tage. Goddag her. Det er kraftedeme løgn, dit fede dyr. Nej, det har jeg kraftedeme godt nok ikke, da. Jeg vil kraftedeme ikke drømme om at røre ved den fede skrigeskink med en ildrager. Yes. Jeg klipper den, jeg redigerer den senere. Jeg har tænkt mig at ansøge om kvindelig selskab. Og det vil passe mig fint, hvis du er typen, der ikke lige sveder. Jeg er meget... og jeg er god til at improvisere. Jamen, jeg kan fortælle altså lidt om, hvad jeg går og laver. Jeg har en del opfindelser på tegnebrættet, og jeg har også nogen, der har været på tegnebrættet så længe, at de allerede er opfundet af nogle andre. Vindmøllerne. Hvis jeg for helvede bare havde rykket på det i tid, så havde jeg kraftigt ikke set her i dag. Jeg har faktisk opfundet måden, hvor man kan drikke en hel, uden at sige bagefter. Det kan jeg lige prøve her. Det er pis. Ja, det er så meget igen, Tage. Jeg vil ud at fylde op, og så prøver vi igen. Jeg kan drikke uden at sige pis. Tage søger kvinde til at hjælpe med at få orden i mit papir, så vi kan få søgt nogle patenter. Hvis du er derude. Frisk pige, ikke for tyk. Sved jeg ikke for mig, nem at danse med.